præsenteres af Toys R Us. Det er tid til dobbelt op på afsnit på Disney XD. De bedste serier om morgenen, lige efter hinanden. Og hver morgen skal toilettet svuppes, og katten have mad, og lad være med at blande dem sammen. Jeg er på sagen. Når du er mest vågen og fuld af energi. Tag en tallerken, få et par spejlæg. Jeg har ikke tid, æg i hånden. Se dobbelt afsnit mandag til fredag morgen fra klokken 6 på Disney XD. Jeg ved ikke hvordan, men jeg vil væde på, at Phineas og Ferb står bag alt det her. Hej Candice. Jeg vidste det! Mor, der godt. Væk så! Phineas og Ferb på Disney XD. Nu er det tid til en dobbelt episode af Kid vs. Kat. Programmet er sponsoreret af Marvel Titan Hero Series.